Og action! God dag og velkommen til Marco TV. Lad os se om jeg kan få 2 minutter. 2-3 minutter, jeg lige kan stå her. Det er simpelthen blevet forår her tirsdag den 26. februar. Solen skinner ned. Det er faktisk ret fint vejr. Jeg har allerede problemer med varmen. Jeg har taget mine korte cykelhandsker på, eller det er for, simpelthen for varmt. Yes, men jeg har været i Netto også, og jeg laver en video, når jeg kommer hjem. Så kan jeg stå og snakke der. Det er ellers rigtig flot vejr, der er det. Og jeg tror, der er i hvert fald nok, der er 15 grader solen. Der har været 20,2 grader i England i går. Det er første gang nogensinde, de har målt 20 grader i vintermåned i februar. Så det bliver nok sådan varmt år. Sommer ligesom det er ikke sommer, det er jo... Ja, hvis det bliver 20 grader allerede i marts, 25 grader og så 30 grader i april. Så må jeg godt mærke, at det bliver varmt. Det er allerede varmt nu. Man kunne faktisk godt gå i short og t-shirt. Eller jeg kunne i hvert fald gøre, når jeg er så overvægtet. Jeg kunne sagtens smide den her jakke nu. Jeg har det faktisk for varmt. Jeg er så også rigtig fed, der er, eller rigtig overvægtig. Yes, det må man ikke sige fed. Det bliver man altså savs, hvis du siger, det er USA fat. Så bliver man altså savsøg. Det kan man. Det er at fornærme folk og kalde folk fede. Det her obesity, overvægte. Men det er heller ikke særlig pænt at kalde folk fede, eller spasser, eller mongo-dreng, eller et eller andet der. Det er heller ikke særlig. Yes. Men jeg har så også noget i min rygsæk. Jeg har købt 2 liter kakaomælk, 2 kilo kartofler, og jeg har købt noget hakket svin. Jeg tager lige en pause med det der, spejpølse. Nej, jeg tager en pause med medisterpølse. Det er ikke fordi, jeg elsker medister, men det er simpelthen fordi, det er billigt. Koster jo 19,95 for halvt kilo. Og hakket oksekød koster et par 20 kroner, 25 kroner for det samme. Men jeg har købt sådan en pakke halve kalv og svin, men det kan holde sig til den 4. marts, så jeg behøver sikkert lige lave det i dag. Så jeg har tænkt på, at jeg vil lave det i morgen onsdag, så laver jeg til 2 dage. Så laver jeg sådan 2 hakkebøffer og kartofler til 2 dage. Og så kommer der penge torsdag, så kan jeg simpelthen bare blive hjemme torsdag. Yes, nu kommer der en cyklist. Og løber og alt muligt. Det skal bare lige, jeg kan optage mere video. Jeg er bare cykel hjemme endnu. Og så kan jeg snakke videre der. Og vi har Furesøen hernede. Yes, det er så første forårsdag her. Tirsdag den 26.